så vil vi hilse på vores æresgæst. Det er nemlig hvor den pensionerede overlærer Kurt T. Skelager fra MC Sogn, som vi har her i aften. Værsgo. Og velkommen til. Jo, tak. Det er pudsigt. Nu har jeg som gammel dansklærer siddet dernede og hørt på dine introduktioner, deres introduktioner. Og jeg må sige, unge mand, at havde de modtaget dansk undervisning fra mig i min tid i MC-skole, så havde de ikke været nødt til at stå her i dag. Nej. Værsgo. Det tror jeg, at sige. Det, jeg vil ind på, er for en stor del det danske. Og ikke blot det, jeg kunne også tænke mig lige at knytte en kommentar til om den danske underholdning, som den former sig i dag. Hvad er det lyse uden det mørke? Hvad er det glade uden det triste? Og der er det, jeg spørger. Hvor er tåren i dansk underholdning i dag? Det er den, jeg gerne vil koncentrere mig om. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden har netop fejret sin fødselsdag, og det leder for mig tanken tilbage til den tid, da jeg selv praktiserede som lærer, jeg som første lærer ved MC-skole. Det var festlige dage, når vores kongelige, skiftende kongelige overhoveder fyldte år. Jeg husker, hvordan vi samledes i gymnastiksalen, børn og lærere mellem hinanden. Tidlig om morgenen, og så afsang vi kongesangen og nationalsangen. Og jeg må nok sige, at en tår pressede sig på, når man hørte disse smukke danske toner fylde lokalet. Jeg husker, at jeg altid indledte med ordene. Børn, er I må klar over, hvad det er fra der i dag? Jeg vil altid mindes, når børnene svarede mig, det er Hans Majestæt Kongens fødselsdag. Ekkoet af de taktfaste og fyndige hurra-råb vil altid klinge stærkt i mine smukkeste minder. Meget har forandret sig siden da. Nogen vil mene for meget. Og derfor er det med glæde, at jeg konstaterer i disse år, at folkeskolen nu er på vej tilbage til sin oprindelige form. Jeg husker den gang, da jeg startede i skolens tjeneste. Fra min allerførste ferie havde jeg et motto, som jeg ideligen holdt mig for øje. Det lød sådan: vil barnet ikke lyde, der må en tår flyde. Og jeg ved, at Sigurd Bersen, som sidder der herne, og som har været min elev for dem, kan skrive under på, at tårerne flød, og at børnene lød. Ikke sant, Sigurd? Jo, det var festlige dage. Det var det. Men det var det. Husker de ikke den lille Willy? Willy, nej. Jo, Willy. Ja, han stod altid uden for døren, når vi afsang kongesangen. Han stod uden for døren. Ja, men det var, mens vi afsang kongesangen, fordi at hans fader havde bedt ham fritaget for hurra-råbene. Jeg husker ikke, hvad hed han mere end Willy? Ja, vi kaldte ham Pis-Willy. Pis-Willy. Pis-Willy husker jeg ganske tydeligt, ja. Han var en lille tjuskedreng, denne Pis-Willy. En lille snavsede dreng. Han kom fra det, vi dengang kaldte et dårligt hjem, tror jeg. Ja, man sagde, at hans far var kommunist. Sigurd, dit sprog. I øvrigt kan jeg fortælle, at Sigurd Bersen, som sidder her, er den eneste af mine elever gennem alle disse år, som jeg har kunnet give rent UG minus i mundtlig dansk. Hvorfor nu ikke UG, vil nogen måske spørge. Nej, for UG er det uopnåelige. Derfor UG minus. I min tid som dansklærer har Sangen om Danmark af Valdemar Rørdam, jeg tager bogen med her, har altid været rygraden i min undervisning. Og den lettede mig på sin vis karaktergivningen i det, jeg gav karakter efter, hvor mange vers eleverne formåede at lære uden af Sangen om Danmark. Og der må jeg med glæde sige, at Sigurd formåede at lære alle 135 vers uden af. Derfor UG minus.
Sangen om Danmark er skrevet af Valdemar Rørdam i 1923, udgivet i 1941. Og jeg synes, det kunne være passende at runde dette lille indlæg, som jeg får lov at give, af med at lade Sigurd Bassen læse for os sangen om Danmark. Værsgo, Sigurd. Tak. Herre konge og fru dronning, I delte Danmarks nød. Jeg pryder den krone ved skyldne lov i lød. Gud undte jer at bære den byrde og den ære. Herre konge og fru dronning, hver og dansk mens oplæsningen fortsætter, så vil vi lige så stille gå videre i programmet. Og det kan tilføjes, at pensioneret overlæger Kurt T. Skelager vil komme og overvåge de næste tre programmer også.